Hvad går din virksomhed ud på? Det var jeg ikke forberedt på. Okay, prøv lige at gøre den igen. Hvad går din virksomhed ud på? Først og fremmest så har jeg flere virksomheder. Jeg har et enkeltmandsselskab, der laver YouTube-videoer i. Og jeg har et APS. Her der har jeg et online kursus, investeringskursus. Hvornår står du op? Når jeg vågner, generelt. Jeg bruger aldrig en alarm om morgenen, og jeg har sådan en lampe, sådan en smart lampe, der sådan kan lave sådan et lys, og den bruger jeg nogle gange. Jeg kan meget bedre lide at vågne på den måde, men som regel sådan ved, vågner jeg ved 7-tiden. Hvad spiser du til morgenmad? Som udgangspunkt skyr med frugt og masser af peanut butter toppings. Også nogle gange havregrød og gerne med lidt karamel. Har du nogle daglige rutiner? Ja. Hver dag, altså jeg er altid aktiv eneste dag. Enten med at gå eller løbe, dyrke yoga, styrketræne. Jeg lærer spansk hver eneste dag, og jeg mediterer de fleste dage. Det er nok sådan min primære daglige rutine, så har jeg nogle ting i forhold til arbejde og YouTube, jeg også laver de fleste dage. Men i hvert fald, altså jeg sørger altid for at sådan personlig udvikling, også lære noget nyt, læse en bog. De her ting hver dag. Hvor og hvornår arbejder du? Jeg arbejder nærmest altid herhjemmefra, lige her bag ved mig. Og nogle gange er jeg ude og arbejde andre steder, det er ret sjældent. Og så arbejder jeg meget varierende faktisk. Nu har vi arbejdet hele den her weekend, har vi arbejdet lørdag og søndag fra morgen til aften, nærmest natten også. Og sådan nogle mandage holder jeg fri, og det er virkelig, virkelig varierende. Jeg tracker på ingen måde, hvornår jeg arbejder, og jeg tænker, jeg arbejder som et normalt fuldtidsarbejde, måske mere, måske mindre, men jeg arbejder egentlig bare, når jeg har tid og lyst. Har du en bestemt dresscode til arbejde? Jamen faktisk, det er sjovt, i lang tid, der var jeg lidt sådan ligeglad med det, og tog bare det første, det bedste tøj på, for jeg tænkte, der er ikke nogen, der skal se mig. Tit på YouTube tager jeg lige sådan, bare generelt sådan standard, lige en pæn t-shirt eller sådan noget på. Men jeg er begyndt sådan mere at gå lidt mere op i, at generelt bare klæde mig sådan lidt mere respektabelt eller pænt. Fordi jeg tror også, at hvis man bare sidder i joggingsæt derhjemme, så kan man godt hurtigere også bare komme ind i, at man bare læner sig tilbage og slår bare i sofaen. Hvorimod hvis man lige gør sig lidt i stand, så bliver man måske også mere i mode til, at man skal lave noget arbejde eller gøre noget andet. Hvem spørger du om lov for at holde fri eller tage på ferie? Kun mig selv. Får du pension? Nej. Har du nogen kolleger? Nej, jeg har mange fjender. Nej. Jo, det har jeg da. Det er sjovt. Altså, jeg arbejder jo i sådan et team, kan man sige, med mit kursus. På papiret er de i princippet konsulenter. Jeg føler, at de er mine kollegaer. Jeg har også ansatte. Det ved jeg ikke, om en ansat er en kollega. Det føler jeg også, det er. Og så har jeg jo mange personer, ligesom økonomichefen på YouTube. Ikke så mange igen, men jeg har nogle stykker, jeg mødes med en gang imellem, som jeg også betragter som kollegaer. Både dem, jeg ses og arbejder sammen med, men også dem, der bare sådan er inden for den samme sfære, som jeg kommunikerer med. Men det er jo meget anderledes fra et fuldtids- eller et lønmodtagerjob, hvor man sidder på kontor, så er det meget mere sporadisk, når jeg faktisk arbejder sammen med folk. Er der forskel på din lørdag og din tirsdag? Ikke som udgangspunkt, nej. Altså som sagt, nogle weekender arbejder, nogle hverdag arbejder, nogle weekender holder fri, nogle hverdag holder jeg fri. Jeg har ikke styr på, hvad for en ugedag det er. Savner du noget fra det at være lønmodtager? Det første, jeg savnede, det var frokostordningen. Men nu er jeg kommet ind i en meget god rutine, hvor jeg får måltidskasser og laver mad til mig selv hver dag, og kan godt lide at være i køkkenet, så det savner jeg egentlig ikke længere. Jeg savner også kollegaerne, især i starten, men som at YouTube er blevet større, og mit netværk der er blevet større, savner jeg egentlig heller ikke det så meget, fordi jeg sådan ret tit kan vælge det til, både i form af folk, der vil arbejde sammen, eller bare gå en tur sammen, eller netværke sammen, og i mit kursus snakker jeg også med mange folk nærmest hver dag, og i de her livestreams hver uge også. Så jeg savner nogle ting derfra.
Nogle gange kan jeg faktisk godt savne det at have steder til at arbejde. I og med at jeg arbejder herhjemmefra hele tiden. Det har jeg også overvejet, om jeg skulle have et kontor, jeg kunne sætte mig hen på. Det er nok faktisk det eneste, men samtidig giver det også mange fordele at arbejde hjemmefra. Så men det nogle gange kunne jeg godt savne det. Hvorfor valgte du at gå vejen som iværksætter / selvstændig? Fordi jeg havde tænkt på det rigtig lang tid og overvejet det. Og så tror jeg, at de fleste ting, vi fortryder, det er de ting, vi ikke får gjort. Så tænkte jeg, så vil jeg gerne give det et skud. Og jeg har på hele studiet og så videre sådan lavet mange forskellige iværksætterprojekter, og jeg har kun arbejdet i startup virksomheder. Alle de virksomheder, jeg arbejder i, har de været max 20 ansatte, da jeg kom ind i virksomheden. Så det har også været meget startup-agtigt, de kulturer. Så det har hele tiden ligget til mig, og så egentlig bare generelt den frihed, der så er ved at have sit eget, er nok den største motivation og drivkraft i det. Hvor ser du dig selv om 5 år? Om 5 år, der håber jeg, at mine forretninger stadigvæk trives og er blevet større, end de er i dag. Jeg ser også mig selv som værende slået mere ned, hvor jeg nok har en mere fast bopæl, investeret i ejendomsmarkedet igen. Formentlig også måske med børn til den tid. Og en hverdag, hvor jeg kan arbejde på mine projekter, men samtidig også have en masse tid og overskud til at kunne vælge familie og børn og rejser og sådan noget, fordi jeg vil have en masse forskellige indkomstkilder. Det er i hvert fald sådan en drømmescenarie. Hvordan laver du regnskab? Det gør jeg i Dineo regnskabsprogram på egen hånd. Også vores regnskab? Det er ikke noget til endnu. Har dit liv uden for arbejdet ændret sig, efter du blev YouTuber, skråstreg, iværksætter? Ja. Jeg har meget mere tid og overskud til at både, altså som sagt tilbage til daglige rutiner, jeg bruger tid på at lære spansk hver dag, læse bøger, træne, være aktiv, meditere, sådan alle de her ting, det kan jeg både få ind i løbet af dagen, arbejdstiden, mange ting der om morgenen også, og det her med, at jeg selv bestemmer, hvornår jeg står op, så det har givet en hel masse frihed. Var også lige for eksempel på Mallorca i sidste weekend, har lige bestilt en tur til Grækenland snart, og så jeg kan sådan rejse meget mere og gøre mange mere ting frit. Altså igen, jeg har nærmest sjældent en arbejdsdag, hvor jeg arbejder 8 timer i streg. Det er tit maks et par timer, jeg arbejder, så træner jeg måske, går en tur og laver mad. Så det har ændret sig meget. Det er også sådan, lavere. Jeg har bare fået mere sådan, tid til alle de andre ting. Hvad var det sværeste ved at komme i gang? Det var nok det at komme i gang. Altså sådan det at tage skridtet. Fordi at man tænker, jeg har i hvert fald tænkt over det, altså selv på uni, der tænkte jeg jo mange år, at jeg gerne ville lave YouTube. Så det har været en proces, der har taget mange år ligesom at tage skridtet til at komme i gang. Så jeg tror, det sværeste ved at komme i gang, det var det at tage beslutningen, og ikke bare, ligesom at bare at gøre det. Men når man så har taget den og ligesom trådt ind i det og gået all in, så ruller det. Så det er ikke så svært bagefter. Nej. Ikke lige så svært som at tage det første skridt. Men hvad fik dig så til at tage skridtet fra, eller hvad var det sværeste ved at tage skridtet fra at lave YouTube privat, og så til at begynde at lave virksomheder? Det med, nu siger du, at du har 2 virksomheder. Du har både YouTube, og så har du et investeringskursus. Det var, altså, der har det, fordi jeg har tænkt over det, jeg gerne vil lave et kursus, jeg vil gerne skrive en bog, der er mange ting, jeg gerne vil lave i lang tid, så det tror jeg, det er mere, det er sådan tid og prioriteter. Grunden til, at jeg lavede et kursus, det var, fordi jeg fandt nogle samarbejdspartnere, jeg kunne gøre det sammen med, hvor jeg vidste, at jeg bare kunne ligesom fokusere på content og alt det omkring det, og starte en virksomhed op og lave et kursus, kunne jeg få nogle andre til. Så det var også et spørgsmål om sådan, igen, sådan, ja, sådan tid og prioriteter, og ligesom have overskud til at sige, nu starter noget nyt op. Og der kan jeg i hvert fald anbefale at have, ikke være alene om det. Hvad bruger du af kilder til at lære nyt? Jeg bruger meget YouTube og bøger, primært. Hvad er den seneste bog, du har læst? Eller en bog, du er i gang med lige nu? Jeg er i gang med alt for mange bøger. Så jeg er både i gang med Jordan B. Petersons 12 Rules of Life, der ligger her bagved.
Jeg er også i gang med en fra Jens Balle, der hedder Når hulemænd investerer med investorpsykologi. Jeg er lige blevet færdig med Rich Dad Poor Dad, som jeg for første gang har læst, som jeg kan anbefale. Og så har jeg lige læst Thinking Fast and Slow, og jeg har lige købt en stak af 5 nye bøger, der ligger deroppe i hjørnet. Har du planer om at bo andre steder end Danmark? Ja. Så det første, så rejser jeg meget, besøger rigtig mange lande hvert eneste år, men jeg har aldrig sådan boet et andet sted. Jeg har maks rejst 3-4 uger ad gangen, så jeg kunne godt tænke mig at prøve sådan at mere sådan bo et sted, hvor man også arbejder derfra, og det kan man faktisk gøre til næste år allerede, måske et halvt år. Hejer, hundkønner, handkønner, knap så køn. Jeg kan godt tænke mig meget sjovt bare at have sådan helt, hvor der ikke er noget intro og outro, hvor det bare er kun det bare fungerer super fint. Content. Money.